Sara Thyssen og Maiken Foregård, I bringer Danmark foran 2-0 mod Holland her. I tager også jeres første sejr nogensinde over Celine Peake og Seinen. Hvordan var det derinde, Sara, så endelig at få den her sejr over de to hollænder, som I har haft det så svært ved? Jamen, det var dejligt. Vi har haft nogle gode kampe mod dem, hvor vi altid lige har tabt i sidste øjeblik, og også fået lidt smæk til dem nogle gange. Så det synes jeg er dejligt, at vi lige fik skoven under dem, og så er det også fedt en holdkamp, at vi kan bidrage med en lille pind til holdkampen, så det er skønt. Hvad siger det om jer lige nu, den form I Mike, I tager den nu her til et EM, efter I har haft sådan en god periode, både i januar og også lige kommer fra et Danmarksmesterskab, hvor I vandt guld? Altså, jeg synes, vi er et godt sted lige nu. Jeg synes, vi har lidt mere ro i kroppen, måske ikke at sige, at vi ikke kan tabe en kamp. Selvfølgelig kan vi det. Men jeg synes, vi har en ro, og det er også det, der gør, at vi kommer tilbage efter, at vi er bagud 11-5 i anden sæt. Så jeg synes egentlig, at vi viser, at vi er der hele vejen igennem. Også selvom der lige er nogle frustrerede altså på perioder derinde, så synes jeg egentlig, at vi håndterer det bedre, end vi måske har gjort for et halvt år siden.